Og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Absolut ny. Hej, velkommen til. Mit navn er Sandra. Og i dag der skal vi simpelthen lave en rigtig, rigtig spændende video. Det her det er en ting, der har været med i min DM-haul for meget, meget nylig. Det er ikke noget, der hedder Sandra. For nylig. Og det er en ting, som nogen af jer har sagt, at I rigtig, rigtig godt kunne tænke jer at se en video på. Så nu laver jeg den, og så må vi jo se, om der er flere, der godt gider at se den. Men det her, det er simpelthen Catrice Advent Calendar DIY. Det her, det er den fine pakning. Den her, den er som sagt købt i Tyskland, så den står til 35 €. Vi kan ikke synes, at være værste omkring de der 200 eller andet. Her i, der har vi en masse produkter, jeg mener, der er til 24 dage. Og selve pakken er lidt mere speciel, fordi det er faktisk, hvor du skal samle det selv. Det tænkte jeg ikke lige over, da jeg købte den, men det er simpelthen, hvor at du har alle produkterne løst ned i, og så har du selve sådan nogle, cubes, dem der op. Har du, og så samler du selve produkterne, så det er jo rigtig, rigtig spændende. Jeg kommer til at vise jer, hvad der er i den her julekalender. Det er måske lidt dumt, fordi at det er jo en julekalender som mig selv, men forhåbentlig så har jeg ikke glemt det inden der. Men her i, der har vi, skal vi se, nu åbner jeg lige. Nu håber jeg ikke, det hele falder ud, når jeg sådan prøver på at vise jer det. Men her i, der har vi simpelthen alle delene. Her i, der er der de her små pakker her, du samler. Jeg skal nok vise jer en af dem, hvordan man samler dem. Jeg har sådan været i debat med mig selv, om jeg skulle have klar til at samle dem. Men jeg tror selv, at jeg samler dem. Putter produkterne ned i, så giver han bare alle tomme æsker, og så må han sætte sådan nogle små, fine klistermærker på. Så lige simpelthen kan finde dem. Er de her ikke et eller andet sted? Nej, okay. Det var sådan en anden sæd for noget andet. Hvorfor ligger det der i? Nå, okay. Der må bare se. Så lige simpelthen kan finde de der små klistermærker. Jo, de er her på siden. Så er der nogle små, fine klistermærker i den her. Og så sætter lige den her ned. Det er lidt nemmere, så jeg har to hænder med, uden at vælte mit vand, der står på bordet. Jeg har sådan et tør hals, og hvis min stemme lige pludselig forsvinder, eller hvis min klip lige hopper lidt, så er det simpelthen bare fordi, jeg har drukket noget vand indimellem, fordi at min hals er meget tør. Men jeg vil lige prøve at vise jer, hvordan de her små klistermærker de ser ud, så jeg håber, at komme ind i den. Ja, kom så. Sådan der. Godt, så ser det sådan her ud. Der har du bare en masse fine guldklistermærker. Uden at tage dem alle sammen. Slip! Okay, det er måske lidt ulempe, når det her rulle, det er, at de godt kunne finde på at slippe det. Men som sagt, så ser de sådan her ud. Her er alle klistermærkerne, og så er der selvfølgelig bare datoer på, og ja, der er 24 datoer. Så det her, det er simpelthen, hvad kan man sige, en god måde at lave en pakkelænder sig selv på, når man ikke ved, hvad der er i dem. Godt, så er der de her små, ligesom, jeg ved ikke, hvad skal jeg kalde dem? Altså, undskyld mig, men jeg er så virkelig dårlig til at beskrive ting, men det er sådan en her, du sådan gør sådan her, og så skal du sådan presse det sammen, er jeg ret sikker på. Yes, sådan der. Og så har du ligesom lavet den her lille fine æske. Ja, okay, det gik ikke så godt. Men det her det er i hvert fald konceptet, hvor du ligesom putter ting ned i, og så laver du dem sådan her, og så putter du et nummer på, og så tror jeg bare, at jeg vil have dem i en kasse eller andet, og så kan jeg ligesom tage ind hver dag. Så det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Altså, de viser også sådan en fin lille beskrivelse her, hvordan man gør det. Godt, det var så de her små æsker, der er en masse forskellige størrelser, fordi produkterne selvfølgelig også er forskellige størrelser. Og så er der hernede noget papir. Er der de her ting her. Jeg ved ikke, om I kan se dem, uden at de vælter ud. Vi tager alle tingene og kigger på dem sådan. Jeg kommer ikke til at swatche noget, jeg kommer ikke til at åbne noget, jeg kommer ikke til at gøre noget som helst. Det eneste, jeg har gjort inden den her video, det er lige at have åbnet den og talt alle produkterne for at være sikker på, at der ikke er betaget noget fra den. Det her, det stod bare i en butik sådan ude, så jeg kunne godt være i tvivl om, der er måske en, der har synes, det var meget sjovt lige at måske tage en ting, hvis det er noget, de ikke har i deres kollektion normalt. Så vi kommer bare til at kigge på alle tingene. Jeg kommer ikke til at sige priser eller noget på nogle af tingene, fordi jeg aner jo ikke, hvad de koster. Men jeg tænker, i forhold til, hvad du har betalt for den her kontra, hvis du køber alle produkterne i deres kollektion, så får du helt klart noget mere for pengene i den her. Og så er det også bare lidt sjovere. Godt, det første vi har, det er den her. Og det er den her Professional Artist Eyeshadow Palette. Og den ser bare sådan her ud. Ej, nu håber jeg, vi kan se sådan der. Det er en masse fine, sådan lidt mere neutrale farver. Så har vi en lidt rød en, og der er meget sådan bronzefarver og sådan noget, sådan lidt mere koldtonet palette. Super flot. Jeg ved ikke engang, hvad den hedder. Jo, det er Key Pieces. 010 The Key Pieces. Godt, det næste vi har, det er den her. Det er faktisk sådan nogle vipper, som hedder, hvor er den kaldet den, DIY for Lasses. Okay, så de hedder ikke noget særligt, men det er sådan nogle super fine vipper. Jeg håber, I kan se det for refleksionen af min ring light, men de er så super fine. Jeg tror lige, at jeg åbner den her, bare så I kan se dem, fordi der er jo som sagt lige min ring light, så det er ikke særlig fedt, at man kan se den. Hvordan får man hurtigt den her ud? Ja, okay.
Ah, okay, jeg tror, jeg har fundet noget. Sådan der. Godt så. Nå, man kunne slide noget. Okay, det er bare mig, der ikke er stærk nok. Men de ser sådan her ud. De er så super fine. Jeg håber, vi ikke kan se dem, men de er meget sådan naturlige. Super fine også især til jul, så det er jo en rigtig god ting. Ej, de piber sådan. Okay, den kæmper jeg lige med bagefter. Godt, det næste vi har, det er den her Catrice Creamy Matte Lip Palette. Og den ser bare sådan her ud. Den har nogle super fine farver. Jeg er nødt til at kigge herover for at se, om min kamera kan fange det. Men de ser sådan her ud. Det er så meget mørke toner, hvilket gør mig noget, fordi det er ikke noget, man sådan typisk har i sin kollektion. Så den synes jeg også er super fin. Så har vi den her Catrice Powder Highlighter i farven Let It Glow. Og den ser sådan her ud. Det her, det er en meget, meget guld highlighter. Jeg kunne godt være i tvivl om, jeg kan gå med farven, men nu må vi se. Jeg pakker jo selvfølgelig alle de her ting ud i løbet af december, og så prøver dem. Så kan det være, at jeg lige poster et eller andet på min Instagram story sådan hver dag. Så gå endelig over og følg mig på Instagram, så kan I se alle tingene i action. Godt, så tager vi lige en lille håndfuld her. Godt, vi har en læbestift i farven Prismita Chrome 50. Jeg tror, at jeg lukker øjnene, og så viser jeg jer farven. Jeg håber, I kan se den. Jeg håber, ikke den er fokus. Og så skal jeg lige have fundet låget hernede igen. Sådan der. Godt. Så har vi Prismita Chrome i 60. Det er bare så sjovt, for så ser jeg ikke alle farverne. Altså, jeg ved overhovedet ikke, om den er oppe. Det håber jeg, den er. Ej, det er den. Det er den, ikke? Jo, det er den. Godt. Så lukker jeg lige låget på igen. Sådan der. Og så har vi en lip liner. Long Lasting Lip Liner i farven Plumponia Olé. Okay, det lyder meget sjovt. Men det er den her helt vildt flotte, sådan mørke lille farve. Mit kamera trækker farven lidt lys op, end jeg i virkeligheden, så det beklager jeg. Godt, det næste vi har, det er sådan en Banana Powder Loose Powder Yellow Matte. Og det er en Light Illusion. Jeg ved med mig selv, jeg kommer ikke til at bruge den her. Den er meget mere gul i virkeligheden, end den er på kamera. Det er faktisk lidt ked, at den ikke kan fange. Men det her, det er en super gul puder. Altså, den er virkelig gul. Så jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge den her, men nu må vi se. Det næste vi har, det er den her puderbørste, og den ser faktisk super fin ud. Jeg tror, den her vil måske være bedre til mig med blush eller andet. Altså, der er ingen regler for, hvad for nogle ting, du må bruge børsterne til i makeupen. Så ja, jeg bruger dem bare, som jeg har lyst til. Men det kan også være en super god til puder. Godt, det næste vi har, det er den her. Det her er Glow to Scope Highlighter Palette, og det her er i farven Glow and Go. Godt, det her det er nogle super fine farver, de er lidt mere anderledes, som prøver lige at åbne, så jeg kan se det for. Ej, nu kommer jeg til at dyppe mine fingre ned i. Det var ikke lige meningen, men den ser sådan her ud. Jeg håber, at lige sådan der, så kan I se farverne bedre. Jeg tror, det er sådan nogen, der har sådan en shift, for det synes man, den her er blå, og den her, den ved jeg ikke lige. Men den her kunne se lidt mere grøn ud, så jeg glæder mig ret meget til at prøve dem her af. De er creme, nu kommer jeg jo til at dyppe mine fingre ned i ved et uheld. Jeg har også det på fingeren her, så kan I da se, hvordan den ser ud. Det var altså ikke meningen. Men ja. De ser super fine ud. Godt, det næste vi har, eller det næste tre ting. Okay, den tror jeg tre ting. Godt. Det næste vi har, det er den her Spectre Light Nail Polish. Ej, den er så super flot. Nej, den er flot. Den er som virkelig som masser af sådan lys lille glimmer med sådan noget holographic shift. Ej, den er flot. Nøj, nøj, nøj. Godt. Det næste vi har, det er sådan en Liquid Luminator Swirling Pen. Ser sådan her ud. Igen, jeg åbner ikke tingene, fordi at, det skal jeg faktisk ikke gøre. Godt, det næste vi har. Okay. Det her er Walk Couture. Det er deres Liquid Liner. Det her er altså en vild fancy pakning. Den anden glæder mig da super meget til at prøve af. Hold op. Blackest Sabbat. Sabbat, ja. Men det her, det er den her. Jeg glæder mig faktisk meget til at prøve den af. Jeg har lige uploadet en eyeliner tutorial. Jeg skal nok lige linke til den her op et eller andet sted. Jeg kan ikke huske, hvad det er, der er. Som tilvanligt kan jeg aldrig huske det. Men jeg linker lige til den, for der brugte jeg nemlig øjenskygge. Og jeg er faktisk lidt spændt på, om den her, den kan holde. Fordi jeg oplever typisk med sådan nogle liquid eyeliner, det er, at de smitter og sætter sig heroppe på den øvre del af huden. Det er jeg ikke fan af, så derfor så bruger jeg øjenskygge, fordi de gør faktisk ikke den ting. Så ja, jeg glæder mig meget på den her, så må vi se, hvor god den er. Godt, vi dypper lige ned efter et par flere ting. Godt, vi har en mere læbestift. Der er mange læbestifter i den her. Ej, jeg lægger også lidt her. Der er rigtig mange læbestifter, og det gør man ikke noget, fordi jeg elsker læbestifter. Men man skal også bare have nogle farver, der sådan matcher. Godt, det her det er Ultra Matte i farven nummer 80, og den ser sådan her ud. Jeg håber virkelig, at den er skruet op. Er den det? Ja, vi kan da godt se den. Okay, godt. Jeg skruer den ned igen. Skal jeg få den sådan der. Godt. Så tager vi den næste ting, eller næste to ting. Så har vi en her
Prismark Chrome i nummer 40. Den her ser lidt mere sådan lilla baseret ud. Jeg håber, vi kan se den. Ja, okay. Er det slemt? Det er det sikkert. Men nu får vi se. Det kan være, at den er super flot. Nu skal jeg ligesom have den nede sådan der. Og så har vi en Catrice Liquid Coverage Precision Concealer i farven Rose Base. Jeg er ikke super god til de her concealer i sådan nogle pakninger. Jeg synes, det er super fedt, de laver det, og jeg synes, det er super fedt, de putter ind i. Men du ved bare lige, om du kan passe farven. Altså, jeg er meget lys, så nogle gange så kan det altså virkelig godt være et sats at købe en concealer, der ser lys ud, men bare ikke lys nok. Godt. De næste to ting, vi har, det er en Blur Stick Insta to Go. Okay, spændende. Den kan jeg passe også så meget til at prøve. Det er sådan en lille sød mini-størrelse, det gør mig ikke noget. Og så har vi den her Peel Off Glam Easy to Remove Effect Nail Polish. Ej, den er flot. Den er så virkelig flot. Det er bare så en masse pink stykker og glimmer i. Ej, den er så virkelig flot. Godt, så har vi et par flere ting. Og det næste vi har, det er også en nail lak. Den er også super flot. Det er også sådan lidt holographic-agtigt, men den er lidt mere sådan nedtone. Det her, det er en gel nail lacquer i Keep Me I'm Cute. Nå, hvor sødt. Ej, den er også virkelig, virkelig fin. Så vi har faktisk fået tre forskellige slags neglelakker for deres kollektion, kan jeg se. Godt, det er lige sådan de tre forskellige her. Jeg synes faktisk, det er super fint. Det kan jeg ikke se farven bedre i bunden, måske. Jeg vil lige have den her numse med her. Ej, jeg synes, det er super fint. Altså. Det er så typisk ikke. Godt, det næste vi har, det er den her Velvet Matte Lip Cream. Og det her, det er i farven Sweet Coconut. Så det her, det er meget sådan brunlige, lidt sådan over i det lille af. Jeg synes faktisk, den er super flot, så nu må vi jo se, hvordan den er på læberne. Jeg er helt god til de farver om vinteren. Jeg elsker dem. Godt, så har vi et par flere ting, og det næste vi har, det er også en af de her Peel Off Glam. Dem er jeg faktisk ret spændt på, hvis de er gode til at teste af, så kan du være, at kunne overveje at købe nogle flere af dem. Altså nu har jeg jo to, jeg kan teste. Og det her, det er i farven, hvad står der her? Girls Bite Black. Okay. Spændende. Godt, men det er den her helt vildt flotte, sådan sorte og sølvglimmer. Super flot. Godt, så har vi en Glow Gloss i farven. Hvad står der her? Let It Glow. Det er sammen med Let It Glow, men det er også fordi, det er med juletema, så vil de jo gerne have noget, der er sådan lidt mere glødende og lidt mere sådan, spændende og masser af glimmer. Den er altså super flot. Nej, den er super flot. Den er bare sådan en hvid, og så er der bare masser af guldglimmer i. Den er så flot. Den glæder mig så meget til at prøve. Godt. Så har vi næste ting, og det er sådan en Light Spectrum Strobing Brick, og den ser sådan her ud. Det her, det er nogle super gode nogle til at bruge, blandt andet til highlighter eller til bronzertopper. Altså, nu åbner den lige sådan, så jeg kan se farven, så jeg kan se, hvad jeg mener. For mit vedkommende, der vil jeg bruge den her som highlighter. Måske de her to kombineret herovre, der kan jeg bruge det her som blushtopper eller som bronzertopper. Eller så kan man bruge det på øjnene, alle farverne sammen eller forskellige. Så den glæder mig også rigtig meget til at prøve. Så vi sådan noget mere hernede. Det var der. En enkelt neglelak tilbage. Okay, det er faktisk en lidt speciel farve i forhold til, hvad jeg har regnet med. Fordi alle de andre, de passer en masse temaer. Men det er den her. Det her, det er også en gel lacquer. Det er Meet Me at Coral Island. Coral Island, ja. Godt, men den er faktisk også super fin. Den her er mere sådan til sommer i min verden. Men man kan sagtens bruge den her til til vinterperioden. Men jeg synes, det er fedt, at de ikke har puttet en rød ind i, men mere sådan en koralrød farve. Så det er super, super fan af. Godt, har vi mere hernede? Det har vi ikke. Så er der sådan set bare sådan en sødt wrapping paper, bare for at gøre den lidt pænere. Og så har jeg alt andet hernede af det. Åh, var det bare sådan, okay. Det var bare sådan et stykke brun papir. Godt. Det var sådan set alt, der var i den her Catrice DIY Advent Calendar, og jeg er så spændt på at prøve alting. Jeg tror simpelthen, at jeg propper det hele hernede igen, fordi jeg kan ikke huske, hvad der er i den. Men altså, jeg synes, at det er nogle super gode ting, de har lagt i, og jeg synes også, at det er nogle ting, man kan bruge til noget. Nu ved jeg ikke, hvordan læbestiften ser ud, fordi jeg valgte ligesom at lukke øjnene, som I kunne se, for ikke at ødelægge det hele for mig selv. Så jeg er super spændt på at åbne alle læbestifterne og så se, om det er noget, jeg kan bruge. Og ellers så er det måske noget, jeg giver videre til nogle andre, hvis de godt kan bruge dem. Men det var sådan set alt på den her video. Jeg håber, vi ikke meget nød det. Hvis du gjorde så meget gerne, smid en thumbs up. Det hjælper mig i en positiv retning. Glem ikke, at jeg elsker jer, og så ses vi i næste video.